Hej, jeg hedder Oliver, og jeg har en ven, som der har fundet AlexSkells Bunny Hop script. Og jeg vil helt vildt gerne hjælpe ham med det. Men når han åbner filen, så bliver det ikke til en Photoshop-fil eller sådan noget. Altså, hvordan kan man få det lavet til en udpakkende fil? Altså, så det bliver sådan en stak bøger. Det vil jeg helt vildt gerne vide, for jeg vil helt vildt gerne hjælpe ham. Altså, fordi han er jo lidt af en noob. Så det kunne være rigtig godt, hvis man lige hjælper mig med det. Jeg håber i hvert fald, I kan hjælpe mig. Så vil det være rigtig dejligt.